Analysen. Hvor er den lille dreng, som jeg har givet en dyr gave? Er verbalet. Hvem er? Det er den lille dreng. Den lille dreng er altså subjektet. Hvor er en præposition? Har givet er verbalet. Hvem har givet? Det har jeg. Det er subjekt. Hvad har jeg givet? En dyr gave. Det er direkte objekt. Hvem har jeg givet det til? Hvem har jeg givet en dyr gave til? Som er indirekte objekt og henviser tilbage til den lille dreng. Da hun åbnede den tunge dør, så hun manden, som havde ryddet op i går. Jeg åbnede. Hvem åbnede? Det gjorde hun. Åbnede altså verbalet. Hun er subjekt. Hvad åbnede hun? Hun åbnede den tunge dør, som er direkte objekt. Da er en præposition. Jeg så. Så er verbalet. Hvem så? Det gjorde hun. Hun er subjekt. Hvad så hun? Hun så manden. Det er altså et direkte objekt. Havde ryddet op er verbalet. Hvem havde ryddet op? Det havde som altså subjekt, og det vil henvise tilbage til manden. I går er en præposition, som beskriver tid. Manden, som boede i det lille hus, er stukket af. Manden er subjekt og henviser til den sidste sætning herover, hvor er stukket af er verballedet. Jeg boede. Boede er verbalet. Hvem boede? Det gør som. Det er subjekt, som henviser tilbage til manden. Og hvor boede han? I det lille hus. I det lille hus er en præposition. I første sætning skal vi finde ledsætningen. Man finder ledsætningen ved at sætte ikke mellem subjekt og verbalet. Vi ser, om vi kan sætte den her. Hvor er ikke den lille dreng? Det fungerer ikke. Som jeg ikke har givet en dyr gave. Her kan ikke altså sættes ind. Det er derfor en ledsætning. Da hun åbnede den tunge dør, så hun manden, som havde ryddet op i går. Lad os se, hvor vi kan sætte ikke ind. Da hun ikke åbnede den tunge dør, så ikke hun manden. Det virker ikke. Som ikke havde ryddet op i går. Her kan vi altså sætte ikke mellem subjekt og verbalet. Vi har altså to ledsætninger i denne sætning. Denne her og denne her. Manden, som boede i det lille hus, er stukket af. Manden, som ikke boede i det lille hus, er stukket af. Her kan vi altså sætte ikke mellem subjekt og verbalet. Og dette er derfor en ledsætning. Oversættelsen. Første sætning. Wo ist der kleine Junge, dem ich ein kostbares Geschenk gegeben habe? Ist er et personbåret verbum, som er båret i tredje person singularis, som viser over til junge. Der er det bestemte kendeord, som bøjes i akkusativ, som bøjes i nominativ, da det henviser til junge. Kleine er bøjet i Her har vi oversættelsen. Wo ist der kleine Junge, dem ich ein kostbares Geschenk gegeben habe? Først har vi hovedsætningen. Wo ist der kleine Junge? Ist er både i tredje person singularis, da det henviser til drengen. Det er kleine Junge. Kleine er båret efter kasserollebøjningen i hankøn nominativ. Kleine. Det skal derfor ende på e. Dem ich ein kostbares Geschenk gegeben habe. Dem
henviser til kleine junge, og som vi så heroppe, var det et indirekte objekt. Det skal derfor hedde dem. Ich er første person singularis, og hjælpeverbet habe skal derfor bøjes som vist. Det finite verbum står til sidst, da der er 2 verber i ledsætningen. Ein kostbares Geschenk er et direkte objekt, og Geschenk er neutrum, og det bøjes efter adjektivet kostbar eller dyr, bøjes efter rhesusbøjningen. Neutrum akkusativ og skal derfor ende på s. Sætningen er perfektum, og det er derfor, at det hedder gegeben habe. Anden sætning. Als sie die wuchtige Tür aufmachte, sah sie den Mann, der gestern aufräumte hatte. Første led i sætningen er en ledsætning. Derfor står det løst sammensatte verbum til sidst. Det er personbøjet i tredje person singularis, da det henviser til sie. Die wuchtige Tür er direkte objekt, og da det er direkte objekt, og da Tür er femininum, skal adjektivet bøjes efter kasserollebøjningen og ende på e. Sah sie den Mann. Sah skal bøjes taget betragtningen til sie, så det er bøjet i tredje person singularis, og den Mann, det er akkusativ, eller det er direkte objekt, og det hedder derfor den Mann. Næste led er en ledsætning med 2 verber, hvor det finite verbum står til sidst, og det løst sammensatte verbum står før. Det relative pronomen som henviser til manden, som i dette tilfælde står som subjekt, nominativ, og det skal derfor hedde der. Sætningen her er pluskvamperfektum, det vil sige, det er en før datidssætning. Tredje sætning. Der Mann, der in dem kleinen Haus wohnte, ist abgehauen. Der Mann står i nominativ, subjektet. Der in dem kleinen Haus wohnte er en ledsætning, derfor står verbet til sidst. Det finite verbum står til sidst. Og der er det relative pronomen, som henviser tilbage til manden. Det vil sige, det er subjektet, der står i nominativ. In er en præposition, der styrer både dativ og akkusativ, men da det er en stillestående bevægelse, at han boede i huset, skal dette led bøjes i dativ. Det hedder derfor dem, og det bøjes efter kasserollebøjningen i dativ og skal derfor ende på en, da det er neutrum. Wohnte er bøjet i tredje person singularis, da det henviser tilbage til der. Ist er bøjet i tredje person singularis, da det henviser tilbage til der Mann, og abgehauen er det løst sammensatte verbum, som står til sidst her. Sætningen her er perfektum, det vil sige, det er før nutid. Da 2 af sætningerne er perfektum, og den sidste er pluskvamperfektum, sættes der ge mellem forstavelsen og stammen, og det er også derfor, at det sammensatte verbum ender på enten en eller t.